comme tes revues sans m'en. Vie qu'elle en revit, ressemblant plus Fanny, Fanny. Sans homme sous leur femme, sans homme si grand charme, et elle est contrainte à t'éloigner en Beville. Que l'on a vu fort m'en. Elle fait vite en sommel. Kort sagt, vi lægger alt med energi. Nu er jeg kræft og i tæs mile på. Da, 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 tiden går i stå. Laskat, og skidt. For svinde kære, og lad det være. Tag ud og se på byen. Smut ind og se hvad byen. Tiden er fyldt med kris og stress og øk. Men vi har Gretes øk. Og hun har fødselsdag i år. Hun har fødselsdag i år. Og den gang i tid vil bare svælge hvor tiden går. Men det er også jeres held. For nu får I hende for jer selv. Og hun skal leve. Hun skal leve. Var jeg indbudt til en meget fornem fest. Fine kjoler, fine hvide, fine folk fra øst og vest. Mens vi jagte kød, tomme hummerhaler, skulle vi høre en masse kedelige taler. Så jeg vælte sovsekanden, og jeg gjorde det helt bevidst. Og så sagde jeg, skulle vi ikke heller snuppe et slag vist. Jeg er træt af at skulle gå og være kvindelig. Og så sagde de, du er vist ikke helt almindelig. I må tage mig, som jeg er. Lidt for kvejet og for mig. Jeg får sagt en masse mere, end jeg vil. For jeg glemmer tit at koble hjernen til. Så I må tage mig, som jeg er. Lidt umulig og udulig. Men I må bide i de sure rønne vær. Og bare tage mig, som jeg er. Hele livet har jeg været på en evig slanke kur. Men jeg ved da godt, det faktisk ikke kan ses på min figur. Selv min pæneste kjole gør mig til matrone. Så nu er den blevet telt i cirkuskrone. Jeg har prøvet pulverkur, jeg har levet af salat. Jeg har cyklet 14 meter uden synlig resultat. Men jeg træder stadig op på badevægten. Ellers kan jeg nemlig ikke nå konfekten. I må tage mig, som jeg er. Lidt for trivelig og for livlig. Jeg får spist en masse mere, end jeg vil. For jeg glemmer tit at koble hjernen til. Så I må tage mig, som jeg er. Lidt umulig og udulig. Men I må bide i de sure rønne vær. Og bare tage mig, som jeg er. Der er der flere og flere, der siger, at jeg skulle finde mig en ven. Men med mine vaner bliver man ikke overrendt af mænd. Jeg kan tydeligt høre det sidste dumme skvat sige. Jeg vil ikke have, du altid vinder, jeg sige. Men jeg husker navnlig en, for han var sød, og det var hit. Til jeg vækkede ham og sagde, vil du lufte hunden lidt? Det var venligt men med ting, så sagde kvejet. Nu er det slut med os, du er simpelthen for mig. I må tage mig, som jeg er. Lidt for ærlig og besværlig. Jeg får sagt en masse mere, end jeg vil. For jeg glemmer tit at koble hjernen til. Så I må tage mig, som jeg er. Lidt umulig og udulig. Men I må bide i de sure grønne bær. Og bare tage mig, som jeg er. For jeg kan ikke lade være at bruge munden. For sådan er jeg. Og jeg bevæger mig.
så jeg siger ikke undskyld, for i grunden så mener jeg, det den rette vej. I må tage mig, som jeg lidt umulig og udulig. Næh, det er ikke mig at gå og sige bebe. Så hvis ellers I kan acceptere det, så vil jeg tage jer, som I lidt for kvejet og for meget. Men I må bide i det sure Rønnebær og bare tage mig, som jeg, bare tage mig, som jeg, bare tage mig, som jeg dag. Jeg har været på besøg hos et hav af mine børnebørn. Jeg har 35. Ja, hvem kan overgå mig? Nej, op med lappen. Nej, det er der ikke noget, det kan jeg tænke det nok. Åh, nej, ved I hvad? Jeg har været i Skørpinge, og Lille Hedinge, og Store Hedinge, og Arnøj, og Barup, og jeg ved ikke hvad. Og ved I hvad? Jeg har også en enkelt en her i Rødvig. Og den mindste, hun er lige 4 år. Ved I hvad hun sagde til mig, da jeg kom? Hun sagde, mormor, min mor kan så noget, du ikke kan, mormor. Nå, hvad kan din mor, som mormor ikke kan? Min mor kan gå baglæns ned og tage et lommetørklæde op med tænderne. Nå, skal det nu være noget? Ved du hvad, mormor kan gå forlæns ned og tage tænderne op med et lommetørklæde? Ja. Bladet bliver vi alle daglig madet med de unge nøgne tøse, der er guf for unge fløse. Men for mænd på pension er der ikke rigtig nogen, der tør vise gårdgade i de mundre frokostblader. Der må også gamle med på side 9. Sikke et herligt samlingssted det kunne blive. I en rigtig mormor er der mad for den gode smag. Det er ligesom gule ærter, de bliver bedre dag for dag. Så en dato, jeg var sammen til et rør i andedammen. Jeg tog ind til hovedstaden og gik lige ind fra gaden op på Ekstrabladet. For nu skulle jeg tage mig ad, og jeg brasede gennem døren og greb fat i redaktørerne. Kunne I ikke bruge mig på side 9? I kan tro, at jeg har mad, jeg kan give. Og lidt rynker på en pige kan man sagtens holde ud. Man må huske på, at pigen jo liv skal foldes ud. Redaktøren slog i bordet. Ja, jeg tager dem sgu på ordet. Kom de med i atelieret. Jeg vil med, for jeg vil sidde. Det er stærkt, det er godt. Man vil sikkert græde snot. Nogen vil sikkert krølle tær. Men pyt med det, skriv under her. Vi skal nok få plads til dem på side 9. Nå, måske så tager vi også side 10. Side 11, 12 og 13 må vi også holde klar. Vi bliver sikkert slet for retten, men så bliver de en star. Da avisen kom på gaden, ja, så startede balladen. Folk blev sure, faldt i svime. Der var udsolgt på en time. Og de gamle mænd råbte, piger, kom igen. Så nu står de gamle møer foran Ekstrabladet i køer. De vil alle sammen med på side 9. Og de gør det alle sammen kun fordi de vil alle ind og trodse den fetterte unge slægt. Grete Søg, hun kommer også for at give protesten væk. Ja, haha. Det er en hey, vent lige lidt. I skulle også komme med på side 9 i protest mod dette ungdomstyranni. Man er ikke slat og slappen,
og for uden biologi. Blot fordi man fyldte 18 kort før 2. verdenskrig. Jeg skulle have været ingeniør, og jeg læste også teet. Far og mor, de satte først næserne op og side ned. For selvfølgelig dumpede jeg, jeg har jo intet held. Men ved nærmere eftertanke, sagde jeg stille til mig selv. Pyt, det er ikke mig, men vores samfund, der bliver snydt. Så pyt. Havde jeg fået eksamen, var jeg bare blevet arbejdsløs på lyt. Så pyt. Uden eksamen ingen lavbær, man bliver en slave. Som må nøjes med de bær, man plukker i sin have. Pyt. Jeg er både himbær, hyldbær, brumbær, jordbær, solbær, kirsbær, stikkelsbær og tyt. Så pyt. Jeg er stadig ungkarl, selvom der er piger nok på kajen. Ja, er man alene på skuden, så er man sin egen kaptajn. Ægteskabet er jo egentlig aldrig andet end, er man skændes, mens man sejler op ad åen og ned i. Igen. Pyt. Der er ingen ballade i en enkelt mands kahyt. Så pyt. Ingen gråd, så sammenlagt, så danner tårerne, som jeg har gydt. Ingen pyt. Skønt de unge piger i sin tid afslog mine bønner. Så er jeg blevet far til flere af mine venners sønner. Pyt. Jeg deltager nemlig altid som solist, hver gang de andre laver konebyt. Så pyt. Mange folk, der får fiasko se, de går helt agurk. Nogen tager nervepiller, andre tager sig en mægtig snurk. Sprut og piller er noget lort, det hjælper ikke spor. Næh, hvis du har modgang, skal du bruge mit lille trylleord. Pyt, så kører det videre derudad med et dyt. Så pyt, er et enkelt pyt for lidt? Så prøv med to og råb et åbent lyt. Pyt, pyt! Fanden hytter sine, men mig vil han ikke hytte. Derfor må jeg hele livet gå omkring og pytte. Pyt! Men hvis der kommer nogen og siger, at efter dette liv, så kommer der et nyt. Nej, så siger så pyt. Altså, man siger, elsker Lumumba. Ja, det kan du godt lide. Giver du ikke en til? Jo, jo, da da. Altså, Pedro, en dobbelt Lumumba til Gerda. Hvor smager det godt. Du, Gerda. Gerda, ved du egentlig, hvad det var, nonnen sagde til sømanden? Nej. Netop. Ja, den røg lige ind på lystavnen, hva' Gerda? Ja. Altså,
Så er der også noget andet, jeg godt... Altså, nu ham der Shakespeare, ikke? Hvad for noget, Shakespeare? Ja, Shakespeare, du ved ham med Hamlet. Nå, er det ham med cykler? Nej, det er ham, der løber rundt op på Kronborg hver sommer som regel, ikke? Nå. Ham der, du ved nok med Tobias og not Tobias. Nå, ham ja. Ja, ja, ham der. Hvis nu ham Shakespeare, han havde levet vore dage, tror du så, at der var nogen, der ville have lagt mærke til ham? Ja, selvfølgelig, mand. Nå. Så ville han jo være over 400 år gammel. Ja, det gør det. Du er hurtig med afklaringerne i aften. Ja, men så er der noget, som jeg har gået... Altså, Gerda, ved du hvorfor aarhusianske mænd, de næsten altid besvimer, når de er samleje? Nej, hvorfor gør de det? Det er da fordi, de har fået at vide, at de skal trække kondomet helt ned over hovedet. Sagde til nonnen. Ej, Gerda, ikke nu igen. Netop. Vi er sådan et par danske, der er flygtet til det spanske. For derhjemme fik vi aldrig råd til noget. Vi var klemt af skat og momser. Så gav sig far, der kom som munter ud af røven, for at vi bliver flået. Nu har vi råd til vin til maden, og vi kan også tage en cocktail. Eller 7, hvis vi får lyst. Her får vi meget mere fra vores 1000 lasser. Ja, I kan dele med tro, at pengene sidder løs. Vi er ikke fedtehæser. Vi har nok af pissetæser. I kan tro, vi har ikke føler os i livet. Det kunne det knive med den gang, vi boede i Skive. Hey, hey. Jeres sure danske klima får man hovedet fyldt med slime. I må altid slås med ører og halsbesvær. For det blæser hele året. Man kan ikke holde på hånd. Nej, det danske vejr er ikke meget værd. Men I kan tro, vi trækker vejret frit på Costa. For her bliver alle minusdage vendt til plus. Her kan man vente flere år på bare én frostdag. Den is, jeg ser, er isen i min tjus. Her får man aldrig kolde tær i sjask og pløver. Her dræbes alskens dårligdom i spiritus. Vi kan både se og høre. Jo, for pinden i vores ører gør bakterier og virus inaktive. Det var der ikke en pind at gøre ved i Skive. Vore børn, som blev derhjemme, de er slemme til at glemme. Deres kære far og mor, så sang musik. Ja, ja. Lille Tom, lille Ole. Skulle jo passe deres skole. Så nu står vi her og hører ikke en lyd. Det er det eneste, der nærer os på Costa. Hvor de blev sure på os, da vi rejste bort. Vi spørger så til hinanden, hvor fanden bliver den forsdag? Men ak, vi står med nakken ned af håret. Ja, vi har da ellers altid vist os interesseret. Hver eneste jul har vi da sendt dem julekort. Ja, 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 og vi fik da telegraferet. Dengang Tom blev konfirmeret, kære børn, tag jer nu sammen til at skrive. Og fortæl os, at I har det godt i Skive. Vi kan savne bøgetræer. Flæskesteg med sprøde svær. Men trods alt er Spanien et bedre land. For vi slap for landbrugsskylde. Skat på moms og Jørgen de Mølle. Da vi sagde farvel til vores bedre land. Alligevel må vi tage et smut hjem fra Costa af. For selv det bedste helbred kan jo drille lidt. Ja. Og nu
skal hjem og opereres lidt i prostata. For vi er stadig med i sikringsgruppe 1. Hvis er der spanske læger her i lange baner, dem bruger vi danske bare ikke her i svind. Og lad sådan en indianer rode rundt i ens organer. Skal jeg løs med sine skøve rustne knive? Men vi vil bare have og hjælpe og skæres i skive. Gøjmåder, kom så i en fart. Nå, har I ikke råd, så køb da et på kloster. Ja, ja, træk renter fra derhjemme, det er smart. Og kan I ikke lide de mørke udenlandske, så kan vi trøste jer med kosters ienart. Det er rigtigt, lille mor. Har jeg næsten ingen spanske, vi er alle sammen danske. Man kan se næsten uden at overdrive, at de fleste folk hernede er fra Skive. Den tid, der er gået, har lynhurtigt fået et lyserødt skær i din egen fantasi. Det er som om nuet skal være for cool, og taler man om det, vil mange nok sige. Den bedste tid er barnets tid, for verden er jo ny. Man er familiens centrum og kan bare sige ry. Der ligger man og hækker man, så står der straks en flok og kilder en og triller en og skifter blæ og sok. Så lærer man at sige mor og ved hun kommer når man kalder. Så der er ingen tvivl, ens barndom er den bedste alder. Når man børn bliver større, så må man spørge, er lykken så slut og alt så forbi? Var ungdommens tanker en blanding af pjank og forvirring? Måske ja, og dog vil jeg sige, den bedste tid er ungdomstiden, en lørdag nat i våren, hvor det at sige godnat til ham vil vare til i morgen. Man grubler tit og jubler tit og glæder sig især. Man spejler sig, man pejler sig lidt ind på livets vær. Man skjuler sidste bums og bliver gelé, når fyren kalder. Så der er ingen tvivl, ens ungdom er den bedste alder. Så får man familie, bliver mor helt med vilje, og livet får pludselig en ny melodi. Så følger man nåden ansvarlig og moden. I kender det godt, og jeg tror, I vil sige, den bedste tid er årene, hvor børnene vokser op, hvor hver forandring følges i hver lille barnekrop. Man råber tit og håber tit at klare sig uden skældud. Så griner man, så ligner man en udkogt vaskeklud. Man glemmer manden lidt, men står på spring, når børnene kalder. Så der er ingen tvivl, det her, det er den bedste alder. Men livet har fart på. Man tænker, at snart må man ligesom erkende, at noget er forbi. Man nedtrapper jobbet, til slut er det stoppet. Et otium skal nydes, og mange vil sige, den bedste tid er tredje alder, fyldt med indre ro. Når man er rimelig rask, og når man stadigvæk er to. Man glemmer tit, og glemmer tit, at købe smør og salt. Man ældes blidt, bliver fælles slidt, imens man mindes alt. Man hører skidt, men aldrig, når at børnebørnene kalder. Så ved man uden tvivl, at livet er den bedste alder.
knoldes bare tage bonddam. Røn mig min bare håndbak. Åh, Krarup, lalleballe, langfnoler. Ha, flop i flimmer flop. Åh, kasserollesnak. Ja. Ah, du, Mohammed. Ja, hvad er der, Ali? Har du set det, Mohammed? Set hvad, Ali? Tårnet. Tårnet på Christiansborg har om sider fået burka på. Nej. Nej, du tager fejl, Ali. Jeg tager fejl? Ja, det er ikke burka. Hvad så, hvad så? Nej, det er Birte Rønne Hornbaks nederdel, der er hængt til tørring. Toska. Ah, Ida. Åh, ko. Manny. Hva? Vi to er kommet helt fra Iran af, og det er rart at slippe hjemmefra. Op til det land, hvor der er fred. Men vi vil ikke slå os ned. Det som de gode kalder dansk kultur. Ja, det er i hvert fald ikke den, vi andre bruger. Det er et højst mærkværdigt land. Vi rejser hjem så snart vi kan. Vi tager hjem og siger til iranerne, der tager herop med tog og med banerne. Lad være og slå jer ned her hos danerne. Det er et mærkeligt land. Man kan gå og blive helt forlegen af de mange pornobilleder, man ser der. Er enken datter taget fra nejen af det? Det er et mærkeligt land. Ej, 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 til de andre, der er på vej. Vil vi sige slet og hat, tag en returbillet. Vi har gået og kigget på danskerne. Og efterhånden kender vi menneskerne. Og de er næsten værre end svenskerne. Det er et mærkeligt land. Hjemme hos os i vores eget land. Findes der ikke nogen tillidsmand, der kommer ind og siger stop. Nu må I gerne holde op. Faglige møder er der ingen af. Det vil vores præster nemlig ikke have. Vi slider hul på vores knæer. Men det er anderledes her. Der er få, der går til makronerne. De nøjes med trappevasken til konerne. De venter kun på førtidspensionerne. Det er et mærkeligt land. Ude på landet, der kan beboerne der ikke gide hakke i rårene. Tag turen ind til bistandskontorerne. Det er et mærkeligt land, hvis de får et barn. Så er det ikke faren, der skal flaske barnet op. Nej, nej, det er statens job. Er der bryllup, så skal den rigtig have. Et gok, så vågner bruden den næste dag. I sengen med en anden ved siden af. Det er et mærkeligt land. Vores eget land. Og hvis man bare drikker postevand, ja, så er paradiset nær. Ja, men det er det ikke lige. Nej, for hver gang en danske tager en tur i skoven, snupper en tur med en Carlsberg-vogn. Vi to vil ikke dø af druk. Nej, vi vil hellere være eunuk. Her i Danmark går piger i sengene. Når de er konfirmeret med drengene. Nej, det gør vi ikke, selvom vi er drengene. Det er et mærkeligt land.
De har lært om blomster og bierne. Men det gør ikke indtryk på bierne. De vrikker op og ned med chassierne. Det er et mærkeligt land. Ej, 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 ej. Lad dem bare tage på vej. Vi synes ikke om dem før. De går rundt med sør. Pigerne flyder rundt i de vanerne. De skifter ofte partner i kanerne. Det gik sgu aldrig ned hos iranerne. Det er et mærkeligt land. Sluk! Der er så meget, man ikke må. Og der er meget at passe på. Et blødkogt æg om dagen er gift, som bare fan, fordi der er noget farligt inden i. Drik aldrig sødmælk. Du bliver til kalk. Kom smør på brødet. Og tilkald Falk en enkelt kaffetår kan koste dig år, fordi der er noget farligt indeni. Altså lige fra morgenmaden, så er man udsat for balladen. Du har brugt sukker, du har brødt rundt, og du har nyt et svinsk sekund. Din marmelademad, den gjorde dig glad, fordi du ved, den er farlig indeni. Der er så meget, man ikke må. Og frokostbordet skal man lade stå. Et stykke steg med svær giver overlagte tæer, fordi der er noget farligt indeni. Ja, det er grufuldt og noget skidt at drikke øl til og akvavit. Hold dig fra rød ål. Lad være at sige skål, fordi der er noget farligt indeni. Næh, hold fast ved livets gløde og hold dig væk fra vin og brød. Likør til kaffen giver dig et knæk. Tag en cognac og hæld den væk. Et stykke fyldt konfekt kan gøre dig defekt, fordi der er noget farligt indeni. Der er så meget, man ikke må. Og der er meget at passe på. Se bort fra middagsmaden. Beslut dig til at have den, fordi der er noget farligt indeni. Lad være at ryge. Lad være at drikke. Løb lange ture. Gør gymnastik. Og hvis din mand bliver hæs, lad være at lægge dig ned, fordi der er noget farligt indeni. Kort og godt. Lad være med noget. Det er den eneste sikre måde. Husk, alt er farligt. Pas på dig selv. Og følg parolen. Kæl dig ihjel. Jeg er en svag natur. Mig kan I ikke lure. Fordi jeg vil være farlig inden i. Ja! Tju, hej, hvor det går. Tju, hej, hvor det går.
Jeg stavrer så ud af. Ja, her på trampestien, her på det skønne, vidunderlige stævns. Der er ud og der ind året rundt, fordi jeg fornemmer, at det skal være så sundt. Nu er det nemlig slut med alt det, der bare hænger. Og efterhånden bliver længere og længere. Ja, det er du også med på, Hæs. Ja, men så her, for cirka 3 uger siden, så vågede jeg mig ude på den nye badebro her i Rødvig. Ja, det skulle jeg aldrig have gjort, fordi et af brædderne lå løse af Herlev selv. Så jeg tror, det er forkert, og jeg forvred min fod så jammerligt, så jeg blev transporteret ind på skadestuen på Køge sygehus, også kaldet Rask. Ja, det er lidt mærkeligt hernede. Og mens jeg sidder her til observation og venter på min behandling, tænk, så kommer der en mand ind, som havde set for meget fjernsyn. Det er rigtigt, han havde gabt kæverne og ledt. Og mens vi sidder der og taler om ingenting, tænk, så kommer der en mor ind med sin lille dreng, ja, som havde fået en parte ned over hovedet. Ja, og den lille purk havde fået en parte ned over hovedet, og den var ikke til at vriste. Men da manden med kæven så det, han kom sådan til at grine, så kæven røg på plads. Og han blev så juleaftensglad. Så han siger så til den lille purk, vil du være knægt, det er din skyld, at min kæve røg på plads. Det skal du have en femmer for. Og ned i portemonnaen, men der var sgu ingen femmer. Der var kun en 25 euro, men han var god nok. Han var god nok, han sagde til klækken, det er din skyld og så videre. Så den 25 euro skal du have. Tænk, så blev drengen så lang i ansigtet, at man kunne løfte potten af. For 14 dage siden røg jeg min allersidste smøg. Før så røg jeg 60 om dagen, så jeg savner stadig smagen. Men til gengæld kan jeg trække vejret lettere, når jeg ikke trækker gennem cigaretter. Det er helt utroligt, hvad der sker, når man ikke ryger mere. Man får meget længere liv og mere tid til tidsfordriv. Man kan vågne som 7. Ja, man tror, det er lyve. Men man vågner af sig selv, uden at hoste sig ihjel. Man kan lugte næsten alt. Tænk i øl, der er der malt. Man kan gå til 5. sal uden spor af hjertekval. Man kan cykle landet rundt. Nogen siger, det er sundt. Man kan smage maden mere. Både fisk og frikassere. Man kan kysse, hvem man vil, uden de vender kinder til. Man kan ryge på en vær uden åndedrætsbesvær. Man får ikke mere grimme, gule bisser. Hey! Man leder sgu en masse små, der krisser. For 14 dage siden røg jeg min allersidste smøg. Det var heller ikke nemt. Men nu er det værste glemt. For til gengæld har jeg mange flere penge. Mange flere, end jeg har haft. Du ved hvor længe. Det er helt utroligt, hvad der sker, når man ikke ryger mere. Ja, man betaler sin licens, hvad man ikke kunne imens. At man røg som bare fan, ja, nu betaler man på dagen. Man får sko og ny habit, man får malet sidste kit. Man får sikkert også råd, både til bil og til en båd. Ingen økonomisk stress, man har penge ligesom græs. Man kan lugte stegte sil, løg og lever, kål og dil. Man får vin til hverdagsmad, man får tid at gå i bad. Man får plads i ikke ryger, man får se de nye revyer. Man er næsten populær og fantastisk millionær. Ja, man får fersken ting, og det er noget, der pynter. Men man æder sgu en masse pebermønter. For 14 dage siden røg jeg min allersidste smøg, så det er klart, de sidste uger har jeg været en smule sur.
men til gengæld er mit hjem nu helt ukendeligt. Og jeg må sige, at det glæder mig uendeligt. Det er helt utroligt, hvad der sker, når man ikke ryger mere. Selv gardinerne, som før havde nikotinkulør, strutter rent og stråler klart, ja, det er grunden ganske rart. Solen skinner lige ind, når man ikke ryger en pind. Askebæger, de ryger ud, og ens hår får friske skud. Der er også pludselig nul askekalatter på ens gulv. Og ens loft, der var beskidt, bliver nu ved at være hvidt. Selv den sure askefims er forsvundet med det vims. Der er en duft, der gør en glad. Ja, jeg ved sgu ikke hvad. Ja, man skal bare vendes til, og jeg er næsten lige ved. Man får mange flere glæder, end de andre. Men man får en masse andre grimme vaner. Fej! Tjo hej, hvor det går! Vi skåler for vores venner, og dem, som vi kender, og dem, som vi ikke kender, dem skåler vi sgu med alligevel. Ja. Der er siddet højt sind til opsen. Jeg var ved til. På internettet. Det er simpelthen så skidesmart, det kan jeg råbe. Ja, altså, hvis man nu har et enmandsfirma, ikke? Eller bare hvis man arbejder hjemme, så kan man gå i brædderne, når det passer en. Og man behøver ikke stå og vente på en taxa. Eller betale ekstra, fordi man har brækket sig i en. Skål! Det er simpelthen så skidesmart, det her. Det var noget, jeg helt tilfældigt opdagede til jul, da jeg lå og surfede på internet, og så kom jeg forbi den der hjemmeside, der hed... Chat i den store hvide mikrofon. Kom. Der var jeg til min første internetfirma-frokost på internettet. Ja, nu skal jeg lige så. Skål! Runde sang. Hvem skal male den næste sang?
Nej, det er simpelthen sådan, at det er der til vores julefrokost på internettet, ikke? Der gik det helt galt. Ja, for jeg vågnede næste morgen i chatroom. Jeg vågnede næste morgen i chatroom for folk, der føler sig seksuelt tiltrukket af Birthe Rønn Hornbæk. Hold kæft, hvor blev jeg bange. Det er lige før jeg holdt op med at drikke. Der kan man eddermame snakke om morgenhår. Nej, må jeg lige, fordi til den her forrest. Nej, jeg har været meget bedre forberedt. Jeg scannede allerede min bare røv ind i morgen. Whoopsie. Det er rigtigt, I kan se, den er allerede væk. Vupsi, så lå den nu på internettet. Lige midt i Facebook. Ja. Og så har jeg allerede drukket det meste af en halv flaske snasp, for at være på forkant. Er der flere guldbejer? Du går ingen steder. Bare rolig, har fundet en lille en. Kan du sige far? Jo. Skål! Skål! Vi skal fandme mig ikke svare igen. Fy for en lede mund, den bliver dernede. Til jul. Til vores julefrokost på internettet der. Der fik vi maden udefra. Så til den her frokost, der er vi blevet enige om et samme skuespil. Jeg står for leverpostejen. Hold da kæft, hvor har jeg spist meget leverpostej. Til jul. Til vores julefrokost. Der havde.
Til vores julefrokost, der havde vi også det lille problem, at vi kun var mænd med til frokosten. Så til den her frokost, der har vi trukket løjer om, hvem der skal være kvinder. Den tror jeg godt, du kunne komme med på et afbud. Nej, det er nu, at vi er trukket løg. Hvem der skal være kvinder, men der har jeg snydt lidt. Bops. Hold nu lige kæft, den her. Jeg har lagt to chatprofiler ind. Lider Lars. Og Barbie. Jamen, så er jeg jo sikker på at få scoret, ikke? Er der nogen, der vil med ud i kopirummet? Lider Lars. Ja. Nu skal jeg være der. Barbie. Bortset fra det, så jeg skulle have været gift i 24 år. Så jeg har da været vant til at få masse sex. Alene med mig selv. Men fordelen ved det der, det er, at jeg regner med at blive så stiv, så jeg ikke kan genkende mig. Til vores julefrokost, da den var overstået, så skulle vi en tur i byen. Så vi hackede os ind på Stenalines styresystemer. Yeah. Vi blev der med mig hurtigt smidt ud igen, da 8 af deres færger lige pludselig sejlede rundt ned i Rødvig Havn. Men det allerbedste ved det der internetfirmafokus på internettet, det er jo, at man sagtens kan passe sit arbejde samtidig. Selv arbejder jeg for DSB. Det er mig, der står for at indkøbe de der IC34-tog. Kan I have det godt? Skål! Det er nu flink inde i brusen, ikke? Ja, i brusen, ja. Jo. Det er ja, det. Ja, det er, ja. Vi har det jo godt, lille mor. Ja, det har vi. Ja. Jeg synes også, de er flinke i Irma. Ja, i Irma. Ja, det er de. Og vi kender jo dem alle sammen. Ja, det gør vi. Og vi får en pose kaffe for at se. Se ugen starter mandag, hvor mor hun står op sådan ved 7:30. Mens far han sover rævesøvn og tager et ekstra kvarter til på siden. Så får vi morgen kaffe med tørbrød, der ristes og tager vores piller. Så støver mor det af, mens at far støver rundt for at finde sine briller. Så går vi i brusen og handler, og så går vi hjem med vores frokostavis.
og spiser og læser om OL og LO og olien og boligen, der stiger i pris. Og så tager vi os en lur. Åh, mens mor laver mad. Slapper far der igen af. Og efter middag glor vi på tv, og så er vi færdige med dette. Så kommer vi til tirsdag, hvor mor hun står op sådan ved halv 8 tiden. Mens far han sover rævesøvn og tager et ekstra kvarter til på siden. Så får vi morgenkaffe med tørbrød, der ristes og tager vores piller. Så skal jeg huske at tipse. Men det kan han først, når jeg hitter hans briller. Så går vi til købmanden og tipser, og så går vi hjem med vores frokostavis. Og spiser og læser om OL og LO og olien og bolien, der stiger i pris. Og så tager vi os en lur, og mens mor laver mad, slapper far der igen af. Og efter middagen glor vi på tv, og så er vi færdige med dette. Men så er det blevet onsdag, hvor mor hun står aften ved halv 8 tiden. Mens far han sover rævesøvn og tager et ekstra kvarter til på siden. Så får vi morgenkaffe med tørbrød, der ristes og tager vores piller. Så støver mor lidt af, mens far støver rundt for at finde sine briller. Så går vi i brusen og handler, og så går vi hjem med vores frokostavis. Og spiser og læser om OL og LO og olien og bolien, der stiger i pris. Og så tager vi os en lur, og mens mor laver mad, slapper far der igen af. Og efter middagen glor vi på tv, og så er vi færdige med den dag. Så når vi frem til torsdag, hvor mor hun står op, sådan ved halv 8 tiden. Mens far han sover rævesøvn og tager et ekstra kvarter til på siden. Så får vi morgenkaffe med tørbrød, der ristes og tager vores piller. Så støver mor lidt af, mens far støver rundt for at finde sine briller. Så går vi i Irma og tager deres tilbud og får vores frokostavis. Og spiser og læser om OL og LO og olien og bolien, der stiger i pris. Og så smutter jeg til banko. Og mens at hun fejder, må jeg så som end tage lidt varme mad, før jeg glor på tv. Og så er vi færdige med den dag. Jeg elsker vores fredag, hvor far han står op sådan ved halv 8 tiden. Mens mor hun sover rævesøvn og tager et ekstra kvarter til på siden. Så får vi morgenkaffe med friskbrød, som far henter, før vi får piller. Så støver mor lidt af, mens at far støver rundt for at finde sine briller. Så går vi i brusen og handler, og så går vi hjem med vores frokostavis. Og spiser og læser om OL og LO og olien og polien, der stiger i pris. Og så tager vi os en lur, og mens mor laver mad, slapper far det igen af. Og efter middagen glor vi på tv, og så er vi færdige med den dag. Hvad har vi så? Jo, lørdag, hvor mor hun står op sådan ved halv 8 tiden. Mens far han sover rævesøvn og tager et ekstra kvarter til på siden. Så får vi morgenkaffe med tørbrød, der ristes og tager vores piller.
så støvsuger mor. Mens far støver af, hvis og når han har fundet sine briller. Så tager vi med bussen til Rødovre centret og køber en is og avis. Og spiser og læser om OL og LO og olien og bolien, der stiger i pris. Og så tager vi os en lur om, mens mor lever mad. Slapper far der igen af. Og efter middagen glor vi på tv, og så er vi færdige med den dag. Så kommer endelig søndag, hvor mor hun står op før en præsten får sko på. Der kommer børn og børnebørn, har vi da lov til at håbe og tro på. Og efter morgen kaffen med friskbrød, som bringes, hvis bare vi bestiller. Så støves alting af, mens at far han tager slips på og sko på og briller. Så går vi en tur, ligesom løver i bur, hen til vinduet og frem og tilbage. Vi spejder og lurer, til endelig vi skuer en bil. Det er dem med en flødeskumskage. Vi hygger os en halv times tid, for så stikker de nemlig igen af. Vi skifter tøj og glor på tv'et, og så er vi færdige med den dag. Så starter vi med mandag, hvor mor hun står op, så vi er åbent. Det meste går til rotterne, og resten det går skidt. Vi kæmper mod en masse rod, og rodet vinder tit. Og alle undersåtterne i Danmark venter på, at bunden nås, men det er vås, for den kan vi aldrig nå. Og selvom vognen vakler og kører på flikket fæld, så går vi arme stakler og synger karsken bæl. Tju hej, tju hu, det kan vi være endnu. For vi stævner frem mod mørke tider. Der er sorte skyer undervejs. Ja, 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 det bliver helt forbandet, når vi bliver kendt som landet, hvor kun få har lidt, og resten ikke en skaj. Så lidt halulalaj, sæk dit hoved, min gut, for alt bliver helt forfærdeligt til slut. Kornet visner, og vinter vil følge, hvor vi får tid til at slikke vores velfærdsår. Så du skal give dit humør en rigtig stor gangelak, hvor alt bliver værre næste år. På landet klager bønderne, i byen klager vi. Vi mangler alt fra æg og salt til sol og energi. Det buller tomt i tønderne, og vinteren bliver kold. Vi stiger i skat og frygter, at vi offer mor og vold. Og vej er fyldt med tisler og spændende trøjens rang. Med knæver og bisler, så bryder vi ud i sang. Tju hu, tju hej, dommedag er på vej, for vi stævner frem mod mørke tider. Rundt om hjørnet venter pest og krig. Sidste skrig. Ja, der er langt til fronten, men ude i horisonten ser det dystert ud, og snart er alt forbi. Hvad er nu den nye hip? Hurra og halløj, den dag hvor alting går op i røg. Kommer regnen og slukker den sidste
faste glød. Hele verden vil skrige af sol og nød. Vi planter frod og planter sår og planter skid på mør. Og venter på en tidlig død. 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 Ja! La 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 la. La. Jeg en clown, som spiller dum. Helt ud i parodien, kom, syng og spil, skriger publikum. Men hvor er melodien? At finde melodien er så svært, så svært, det er det. For clownens sang skal komme her fra clownens store hjerte. Her er en enkelt tone, og det er da godt, jeg har den. En tone er kun lidt, og dog, det er jo altid starten på denne lille melodi, jeg går med inderst inde, og som jeg ved, I godt kan lide, men den er svær at finde. Her er der en og en til her. Og skøn, det er den samme i hjertet og på siden der. Så hvis jeg blot kan ramme, så kommer melodien nok. Den lille sang, jeg mente, var borte pist. Ho, sikke tjok, der fandt jeg sommer en til. Hvor er jeg spændt på, hvad der sker? Nu må I være stille, måske er der en tone mere, så kan jeg rigtig spille. Nej, der er sikkert ikke flere. Joho, der var min sanden, en enkel lille tone mere. Hvor var det godt, jeg fandt den. Nu er min melodi på vej. Men det er svært at finde de sidste toner inde i mig. De må da være herinde. Når jeg hører, nu kom der to. Hurra! Forfølger jeg succesen, vil jeg meget hurtigt være klar. Jeg mangler to. Nej, en til. Ja. Ja, den har jeg ikke. Ja. Ja, men jeg har den ikke. Åh, hvor skal jeg finde den? Jeg må tænke. Clowner tænker bedst, når de sitter. Der var den! Ha, ha, ha! Ja! Nu har jeg dem alle sammen. Yeah.
Hvert menneske har sin melodi. Der bor et sted højne, den hører sjældent. Det er fordi, den er så svær at finde. Men prøv nu, når I kommer hjem, og husk, hvad I skal gøre. Ja, giv hinanden et lille klem, så skal I bare høre. Se, der er rigtig mange mennesker, der går rundt og har en tro, der ikke kan klare sig uden en himmelsk støttepædagog. Men efter min definition, så er begrebet religion verdens allerstørste årsag til, at nogen bliver sur på nogen. Kan man blande folk med flere trosretninger? Ja, man kan. Problemet opstår først, hvis man vil blande dem i det samme land. Så jeg vil foreslå et lille kompromis. En trosretning, vi alle kunne være enige i. Noget midt imellem vores, måske lidt vattede. Og så muslimernes, som godt kunne være lidt mere pjattede. Og så drop det der med, at vores Gud kan banke jeres. Og så finde en mellemting mellem vores og deres. Nu er det jo ikke for at drive hets mod folk med turban eller fest. Næh, for min skyld må de hænge og bede med hovedet ned af en trapez. Men hvis de kunne lade være med at slagte dyr på deres altaner og regne og vikle konen ind i sorte laner, så kunne vi til gengæld fire lidt på det med næste kærlighed, hvor vi jo allerede har skåret kraftigt ned. Og vi må da også finde et lille kompromis imellem ligegyldighed og hellig krig. Kombinere hinandens mærkesager, ligesom blande ærestrab med flødeskumskager. Vi må lære at respektere hinandens værdier, deres krydderier og vores nøgne piger. Jamen, ingen af deres ægtefæller går med blottede mavedeller. For ifølge deres kultur kan kvinder kun gå rundt med burka. Der er måske ikke så meget sjov ved sådan en kæreste. På den anden side, så dækker den det værste. Men går man ned på stranden, så ser man da i ny og næ nogle danske kvinder, som det virkelig ville klæde. Og med hensyn til profeter, så holder det jo ikke en meter. Så jeg prøver sådan set bare at kombinere den der fredelige hippie-type, der blev lagt i den der krybe, med ham den hissige, som vi ikke må tegne mere. Og hvad højtiden angår, er det planen at slå juleaften sammen med ramadanen. Med mavedans som supplement til sild og snaps og salmesangen. Og med en kamel i stedet for et rensdyr foran kanen. Og vi må da også finde et lille kompromis. Jamen, så vi kan være i det samme himmerige. De skal op til en masse jomfruer uden sløer. Vi vil have hunden med i himlen, når vi dør. Ja, okay. Det kan blive svært at finde et kompromis. Selv hvis man ligesom jeg er fuldkommen fordomsfri. Men hvis vi nu lige forestiller os, at vi brugte et par dage på at fjerne det, der skiller os. Og hvis der så skulle være noget tilbage, når vi har klaret alt det der med det religiøse. Maden, tøjet, kulturen plus det løse. Så er der stadigvæk
en lille forskel mellem os og dem. Den lille forskel, at de ikke kan sende os hjem. Hvad? Nej. Nej. Til hvad? Ja, til det, du lige spurgte mig om. Hvad spurgte jeg dig så om? Altså, Inger, jeg sidder her og koncentrerer mig om min avis. Jeg sagde... Sover du, skat? Nej. Det var det, jeg spurgte dig om. Altså, sig mig, hvad er det egentlig, du sidder og læser? Hvad? Nå, det er bare en artikel om, hvordan man går hen og bliver 100 år. Må jeg læse med? Nej. Nå, er du klar? Klar til hvad? Red dit ægteskab med et godt skænderi. Jeg forstår ikke, hvad du taler om. Kan vi ikke bare sidde og hyggesnakke? Hyggesnak? Ja, slap af og nyde hinandens selskab. Nyde hinandens selskab? Ja. Sig mig, er du ude på at blive skilt? Ah. Hør, hvad der står her. Hvor er det? Står der. Det er uforløste konflikter. Er den største trussel imod et ægteskab. Jamen se selv, det står lige der. Uforløste. Jamen vi har da ikke nogen uforløste konflikter. Jo, det ved Gud vi har. Jamen vi er jo fuldstændig uenige om at skændes. Men det er da ikke noget at skændes over. Jo, det er. Nej, det er ikke. Og jeg gør det ikke. Du elsker mig ikke mere. Du er bare ude på at stikke af, så du kan flytte sammen med hende, fru Mikkelsen, i nummer 15. Flytte sammen med fru Mikkelsen? Jeg kan ikke udstå det rejse som et kvindemenneske. Men kan du ikke huske de skænderier, jeg havde med ind til vores beboermøde? Jo, se, der kan du selv se. Et vildt fremmed menneske kan du godt skændes med. Men din egen kone... Okay, du vil altså skændes. Ja, jeg vil. Åh, skænds med mig, skænds, skænds, skænds med mig, skænds du med mig, skænds med mig. Nå, så hør her, din lille lede sæk. Kan du da for fanden ikke få ind i dit lille, rynkede, intetsigende område af et hoved, at jeg ikke overgår at skændes? Mit hoved er ikke lille. Tig stille! Din tåbelige, irriterende, frustrerede idiotkæring. Hvad er der nu? Jeg troede, du gerne ville skændes. Jamen, det er slet ikke at skændes dig. Men hvad, det var en overfusning. Det er jeg ikke nået til endnu. Er du dermed påstå, at du står i bogen, overfus din ægtefælle på sølvbrylluppet? Ja, det står der vist noget om på side 5. Mm. Oh, nej, ved du hvad, du ved slet ikke, hvordan man skændes. Du er så følelsesfuld. Du er så fortrængt. Altså, Inger, hvis du bliver ved på den måde, så går jeg fra forstanden. Det bliver ikke nogen lang tur. Du er en lille fortrængt dreng. Nej, det er jeg ikke. Jo. Nej. For du er en lærpostej. Og du er en... Hold dog op! Det er sgu for barnligt, det her. Jamen, det skal du sgu da ikke bestemme. Hold så kæft! Din totalt overimbecile møgkæling. Åh, tak skal du have, min skat. Tak. Hvorfor nu det? Jamen, du skændes jo med mig, du sagde... Nej! Ja! Jeg har overhovedet ikke skændes med nogen som helst. Du sagde, hold så din kæft, din overimbecile totale møgkælling. Jamen, du sagde det på en fuldstændig vidunderlig, charmerende måde. Hvor var det smukt sagt.
Smukt, siger du. Det var aldeles ikke smukt. Det var nederdrægtigt, og det var ubehageligt, og det var... Nej, jeg beklager. Det må du altså have mig undskyldt. Nej. Så lidt kommer du ikke igennem det. Nej, for nu er det nemlig min tur til at sige noget til dig. Lad mig se. Jo. Du er en røvbanan. Skruebrækker. Pisling. Bonderøv. Skiderik. Hvad sagde du, skat? Du er en afstumpet, kold skiderik. Havgasse. Skidespytter. Langpattet rørhøl. Sagde du langpattet rørhøne? Nej, hvor var det grimt sagt? Du insisterede på, om du skulle skændes. Har du allerede glemt det? Jamen, det der er ikke også skændes, ved du hvad? Det var perfidt. Nå, det står der måske først noget om i kapitel 17. Ved du hvad? Nu er du uforskammet. Ja, det har du faktisk ret i. Nej! Du skal ikke give mig ret. Du skal stå ved, hvad det er, du siger. Sig mig helt præcist, hvad mente du, da du kaldte mig for en langpattet rørhøne? Det er ikke noget særligt, det er bare sådan et udtryk, jeg har fanget et eller andet sted. Nå, og hvor fanger man så sådan et udtryk? Ja, det er ikke noget, man bruger der, hvor jeg kommer, i de kredse, jeg kommer fra. Nå, det er måske... Hør nu her. Jeg kan da ikke huske, hvor jeg har hørt det. Jamen, det er vel for en af dine skænderier med fru Mikkelsen. Sig mig, hvor tit mødes I egentlig at skændes? Må jeg være fri. Jeg kan ikke holde den smat så ud. Lad os se, nu kører det rigtigt for dig, hva'? Hvornår har du nogensinde kaldt mig for en smat så? Nej, jeg er bare en langpattet rørhøne. Altså, Inger, nu synes jeg, du skal holde op, for nu er du simpelthen for idiotisk. Sandheden er ilde hørt, hva'? Ja, for noget. Det var da dig, der begyndte. Var det mig? Det var da dig, der begyndte. Var det mig, der begyndte med den der langpattede smatto? Nej, ved du hvad? Nej, hvor er du dog? Nej, ved du hvad du er? Du er en rigtig, rigtig idiot, da du ikke engang tør indrømme, at du har været op og skændes med den langpattede smatto! Jeg er overhovedet ikke skændes! Og jeg er overhovedet ikke skændes! Kan du ikke få det ind i din aljebeholder af din hoved? At du er ved at gøre mig rappende vanvittig, sindssyg og utilregnelig? Nej, jamen, hallo, jamen, det var jo ikke alvorligt. Det var jo bare en lille ægteskabelig øvelse. Hjælp, jeg vil skilles! Mamma mia. Altså, kvinder. Jeg er tolerant som bare fanden. For jeg synes, man bør forstå hinanden. Derfor så forstår jeg tanken, at en mand kan røve banken, hvis han er på spanden. At nogen tager askebæger med, når de er på hotel. Forstår jeg også godt, for jeg er nemlig samler selv. Men hvem fanden går og snupper de der WC-kummeknopper, man skal hive i, når man skal skylle ud? Når man kommer på WC'erne, er det skidt der irriterende, når man ser, at nogen har været på knoppeskud. Jeg vil næsten tage og sværge på, der ikke er én færge, hvor der stadig er den lille dubedit. Men hvem snupper dubeditten, der må være noget i den? Den der gåde er og bliver mit mareridt. Er der salg i den? Er der tjal i den? Eller er der et champagneproppe knald i den? På et vandkloset i Vejle fik jeg brækket 4 negle, da jeg skulle trække op, så jeg har lært. Det at gå på toilet er blevet svært. Jeg forstår godt folk, der ikke har råd. De går nedtrykt rundt og negler noget. Nogle nogler nylon trusser, andre hugger HT-busser skønt. De ikke mod. De fleste ting, som der bliver stjålet, har en vis værdi. Et maleri af ham Matisse er der penge i.
Men hvem fanden går og snupper de der WC-kubbeknopper? Jeg har ikke set dem i den blå avis. Er der lyssky folk, der prutter om de dumme debedutter? Eller er det bare børn, der laver fis? Bliver de brugt til salt og peber, eller champignons på lever? Eller ender de som pøn på juletræer? Bliver de sat i sættekasser, som et minde om de dasser, man har sat på, er det det, jeg kalder blære? Er de efterspurgt? Bliver de handlet sort? Hvad vil folk med sådan noget billigt plastiklort? Jeg har talt med politiet, de kan heller ikke lide. Men nu har jeg lige for nylig fået nys om, at sagen den er stemplet med tis-tys. Over på min genbogs tørresnor kan jeg se, at hun var syg i fjor. Alle hendes underværker, de har hospitalets mærker. Det gør ikke spor. Og når man spiser ude på et lille listigt sted, tager man bestik og glas og lokumsrulle holden mis. Men hvem fanden går og snupper de der WC-kubbeknopper? Selv på Hidegodskontoren er de taget. Bliver de brugt som babysutter eller bundprop til en kutter? Eller ender de som knoppen over fladen? Bruger IKEA dem på skuffer? Eller DSB som puffer? Eller bliver de knust og brugt som grisemad? Bliver de brugt til jagtpatroner eller kugler til kanoner? Jo, jeg tror måske, jeg ved det. Ved de hvad? Jeg er ikke sart, men det er ikke rart, når jeg siger det, hvis de måske siger, det er da klart, for nu skal det ud for fanden. For det skyller vi hinanden. Det er på gerningsstedet folk, de bruger dem. Så de kan holde sig til de her kommet hjem. Der er intet, der fortærer gammel kærlighed. Det skulle da lige være ægtefælden. Men vores forhold er der noget særligt ved. Vi tror på ærlighed, og den er sjælden. Hvis nogen spørger ud om vores samvær, til sådan en ugeblads rubrik, de ved. Så kigger vi på hende og på ham der, og så svarer vi i fuld oprigtighed. Vi er et sødt gammelt par, der virkelig hader hinanden, og som skader hinanden, når vi kan. Og skal de ikke vente noget kønt af, vi skændes, så det klager over kærne hver søndag. Hvis de spørger os, hvorfor vi ikke forlader hinanden, eller drukner hinanden, mens vi bader hinanden, skal de høre, hvad vi kaldes blandt de venner, som vi har. Det perfekte ægte par. Vort bryllup, det var smukt, hvad ingen nægte kan. Jeg levede så dejligt med min brud. Men så begyndte striden med min ægte mand. Så snart den stegte anden var båret ud. Jeg husker, jeg holdt tale for min sølvgomme. Da der var gået 25 år. Ja, du nævnte både brokken og min ølvogn. Ja, fordi du røbede farven på mit hår. Vi er et sødt gammelt par, der altid piner hinanden, og som sviner hinanden til med ord. Det sprog, vi bruger, er ikke noget for nonner. Jeg ved, om dialogen står i nogen leksikoner. Lad kun folk tro, vi sidder og velsigner hinanden. Men det sår os, hvis nogen siger, vi ligner hinanden.
Vi får kvalme, når vor datter præsenterer mor og far. Det perfekte ægtepar. Skal vi have bøffer, skændes vi om at stege dem. Vor dagligdag er blevet temmelig slem. Vi går omkring og prøver på at greje, hvem der skal på plejehjem. 2 år før hvem? Det er rejsesfuldt at være så afhængig. Jo vist har vi så stor en bolig, at vi kunne få hver sit rum med hver sin seng i. Men vi under ikke hinanden en rolig nat. Vi er et sødt gammelt par, og vi foragter hinanden, og vi slagter hinanden åndeligt. Men det er som om jeg ikke rigtig orker at lægge hovedpuden over snuden, når han snorker. Gallen flyder, når bare vi betragter hinanden. Men trods alt er det godt, vi stadig magter hinanden. Vi vil kæmpe mod hinanden, til en gang vi skal herfra. Det perfekte ægtepar. Det er over 40 år siden, når jeg første gang skrev et lille læserbrev. Og hvad skete der? Jo, noget jeg faktisk ikke kunne forstå. For brevet, det kom på. Og det var både med mit navn og med adressen. Ja, jeg følte næsten, jeg var fastansat ved pressen. Og jeg lærte, at et læserbrev kan nytte. Det hele bjerget, sådan et lille brev kan flytte. Jeg skrev, at det var alt for dårligt. At der skulle dø 300-400 svaner årligt. Fordi at de sad fast i isen ude på fjorden. Og derfor ikke kunne få et svaneben til jorden. Jeg skrev, så hjælp mig med at redde vores svaner. Det er meget, meget mere alvorligt end de aner. Og at jeg ikke kunne holde ud og se dem dø der. Og brevet hjalp skam. Næste dag, så blev det tøvvejr. Det gav mig blod på tanden, så jeg satte mig og skrev mit næste læserbrev. Jeg skrev, smid dog Nixon ud og tænk ved Gud. Den næste dag, der gik han sørme af. Da han gik frem og sagde farvel i mikrofonen, og hele verden så ham tude der med konen, knep jeg også en tår, der løb ned ad kinden. Det var jo mig, der havde væltet ham af pinden. Så skrev jeg, det var alt for dårligt og for arveligt. At en borgmester, han drak rødvin så bedrageligt. At han lod skatteyderne betale fuld pris. Så mor her måtte slagte farungs skuldgris. Ja, der er faktisk ikke det, jeg ikke kan ordne. Det er da også min skyld, Sverige Silvia blev vordnet. Jeg skrev gå på ham, selvom kongen ikke kan lide. Og brevet hjalp skam. Jeg har sikret monarkiet. Det har haft enorm betydning, at jeg sad der og skrev et dagligt læserbrev. Og hver gang jeg gjorde det, har det givet resultat. Her har I et citat. Hør kære BT, stryg dog de der tegneserier. Hvis ikke I gør, så siger jeg ikke, hvad der sker jer. De blev virkelig bange, så det tydeligt ud som. For næste dag, så var det BT ikke udkommet. Så skrev jeg, det var alt for meget. At politikken godt kunne udkomme, som den plejede. Og lige med et, så var kun aktuelt i live og land og folk. Og der nægtede jeg at skrive. I flere måneder var jeg ikke i avisen. Så derfor tog det tid at løse dagbladskrisen. Der er der grænser for, hvad selv jeg kan overkomme. Når læserbrevene bare ligger i min lomme. Da så pressen kom igen, så satte jeg mig og skrev et langt, langt,
læserbrev. Jeg skrev, hvad skrev jeg? De får gratis råd af mig, nu er det på tide, giver mig noget. Og de røg sørme på den. Nu kan man skrive og få penge af Ekstrabladet. Før skulle man skrive og stå nøgen op ad badet. Jeg får et par tusind for det her, hvis de vil tage. Men mundt i taget, vil I høre noget af? Her står, at det er alt for tarveligt. At man skal læse om det seksuelle dagligt. Det skulle forbydes. Ja, jeg er faktisk ved at brække mig. Og der er der grænser for, hvor langt der jeg vil strække mig. Jeg skriver hjælp mig med at samle underskrifter. Jeg vil have fjernet køns og alle andre drifter. Et blad bør være både supert, pænt og værdigt. Og hjælper brevet, så er Ekstrabladet færdigt. Mine damer og herrer, i 1978, der lavede Grete Mogensen en parodi på folkesangeren Trille. De ved nok hende med ham Gud, han er eddermame svær at få smidt ud. Og det var i en vinterrevy på Amager-scenen under Volmer Sørensens ledelse. Og i samme revy, der lavede Grete Sønck en parodi på Lone Kellermann. Og en aften, så blev de to damer inviteret i studiet, i tv-studiet, i en direkte udsendelse, som hed Kanal 22 med Gorm og Gregers. Og i dette studie, der var så begge ofre til stede. Der var Lone Kellermann, og der var Trille. Og Lone Kellermann, hun synes, det var vanvittigt sjovt at blive parodieret af Grete Sønck, mens Trille synes, det var knap så morsomt at blive parodieret af Grete Mogensen. Og det satte en strøm af læserbreve i gang. Man skrev blandt andet, at det var det dog synd for denne stakkels lille Trille, at hun skulle udsættes for sådan noget. Og andre skrev, det er godt, Grete Mogensen, bare giv hende, det fortjener hun, osv. osv. Der var både for og imod og for, osv. osv. Læserbreve, ja, det, 3 måneder kørte det. Det var helt, helt vanvittigt. Men Volmer Sørensen, han skulle så lave i 1979 sin første cirkusrevy. Og så siger han til Grete Mogensen, nu til sommer, ude i teltet på bakken, der skal du så lave Trille igen. Og så var det Grete Mogensen, sagde, ej, ved du hvad, Volmer, det tror jeg ikke, jeg skal. Tænk på al den polemik, der har været. Et øjeblik, sagde Volmer, for jeg har nemlig en helt, helt speciel idé med det nummer. Og den idé, mine damer og herrer, den skal de nu opleve her i Kulturhuset. Harmonien i Rødvig, i revyperler på stribe. Her kommer nemlig Grete Mogensen med en lille Trille. Dag alle sammen. Jeg vil godt lige starte med at sige, at det er noget forfærdeligt sludder, ham John Martino står og siger. Jeg blev overhovedet ikke sur i Kanal 22. Jeg synes bare ikke, det var morsomt. Jeg synes ikke, det var relevant. Jeg er protestsanger, så jeg vil godt protestere mod af en festsanger i mit tv. Hun kopierer mig på en måde, så publikum, de tror jeg er noget så skide dum. Grete Mogensen stod med en guitar og slog og skulle lave parodi, men den var ikke god. For jeg synes ikke, at det var relevant at skulle genopstå som dublet andet.
når du blætten er en flad kommerciel komediant, så undskyld jeg spørger, ja undskyld jeg spørger, er den slags interessant? Jeg blev faktisk udhængt som en dilettant, en der læste mig, det skulle intrigant. Man bliver ikke ligefrem glad, når man hænges ud konstant af sådan en figur. Men jeg ved, jeg dur, så hvorfor skulle jeg være sur? Hvad nu, hvis jeg lige nu og her bestemte, at jeg skulle parodiere Grete Mogensen og de ture, hun tager? Jeg skal bare af med denne her, og så er jeg klar. Se, nu skal I allerførst se den måde, at hende, Grete Mogensen, kommer ind på en scene på. Nu skal jeg hente en lille øjeblik, så kommer hun. Åh, godsten, godsten, godsten. Åh, hvor er det vidunderligt at få lov til at stå på sådan en jomfruelig scene. Sådan et helt nyt kulturhus i Rødvig. Åh, det er en mand af mig stor ære og glæde for mig. Ja, det er ømt, hva'? Og så den måde, hun læfler for publikum på. Nå bare, jeg vidste, og folk har mig kær, men det er det triste, jeg aner det ikke. Lækkert, hva'? Hvad siger jeg til denne her? Gå ud og gå en tur. Jeg turde sgu ikke komme med sådan en opfordring, hvis jeg var hende. Gå ud og gå og gå for høj på himlen. Sidder stjernerne på lur, og nattergal og gøj er oplagt til lidt støj. Er konen gider synge det møg? Jeg venter kun på dig og dine. Stil jer op af mig og mine. Hvem kan spise sådan en vise? Det er sgu da kulturens krise. Det bliver værre nu. Sæt gramofonen i stå, min ven. Hun er sgu nok ingen båndspiller. Stand saxofonernes klave. Nu vil vi spille på gear igen. Så sødt som i gamle dage. Det må egentlig være sært at kunne huske så langt tilbage. Joko. Hvem fanden hedder Joko nu? Joko. Joko. Hår og grum, det er jeg. Ej, se ret på mig. Joko. Jeg kunne godt finde et godt rim til det navn. Jokum, hår og grum, det er jeg, ej, nej. Jo, gud er hun så. Især når hun vælter sig ud i alt sit romantiske plader. Erindrer de, det var i kongens have. Jeg mødte dem den første dag. Og der var tinderne, og aløjser sig i titiner, aftenen lange. Selv gamle gifte mænd blev som børn igen, og gik rundt på gaden og sang. Og Dagmar, og Dagmar, vil du være min, så vil jeg være din. Og Dagmar, og Dagmar. Ja, det er sgu da fuldkommen til krigen. Det værste er sgu, at publikum ryger på den.
Ej, se jo, I sidder der og råhygger, hva'? Griner og smiler helt op til ørerne og synger med. De skulle lige før jeg griber den anden under armen og vinger og vipper og gynger. Hvor herre bevares! Åh, tidibang-bang, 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 kører jeg afsted. Her kører jeg, tidibang-bang, tidibang-bang, kører jeg afsted. Hej, hej, nu er vi på vej på tidibang-stoler vi. Bang-bang, tidibang-bang, med fire cylindre i. Bang-bang, tidibang-bang, med fire cylindre i. Ja, kom så med! Åh, tidibang-bang, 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 kører jeg afsted. Her kører jeg, tidibang-bang, tidibang-bang, kører jeg afsted. Hej, hej, nu er vi på vej på tidibang-stoler vi. Bang-bang, bang, bang, vi kører samme vej. Bang, bang, tidlig, bang, bang. Men nej, nu siger jeg nej. Nej, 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 nej. Nu er det sgu mig, der er sur. Jeg er kommet på pension, men jeg synes ikke, det går spor. For jeg har hele livet siddet på et pantefod kontor. Hvor det gode humør, det aldrig fik en chance. Hver gang man var glad, kom nogen i restance. Når man hele dagen panter folk i kildeskat, er det svært privat at være en lystig vildkat. Først i dag har jeg et liv, jeg virkelig nyder. Jeg kan gå herhjemme mellem mine gryder. Ja, og slå et slag for det gode humør. Jeg har fået en hobby, der er bulrende skør. Jeg går ikke til banko, jeg ser aldrig tv. Nej, jeg nyder, at jeg endelig kan få lov at slå til. Hver enkelt slag er en vanvittig fryd. Det må være et krav, at enhver slår til lyd. For at skabe et liv med et nyt perspektiv, der giver hverdagen kulør. Derfor slår jeg et slag for det danske humør. Se, jeg er barnefødt i Slagelse, og Else er mit navn. Men mit første slagtilfælde fik jeg først i København. Sikke en larm, der var, det springer tromme hende, hvis man ikke putter vat i øret ind. Jeg har prøvet at sige hold kæft og tys og ti stille. Folk, de gør sgu stadigvæk præcis som de vil. Skal man overdøve bilers for- og bagstøj? Er det rart at have sit eget private slagtøj? Ja, jeg slår et slag for en stille revy, så at alle kan høre, hvor vi spiller revy. Nogen siger, man kan høre, når at græsset det gror. Jeg prøvede at lytte, men det siger ikke spor. Jeg slår et slag, for vi lytter lidt mere. Tjene flertal, der tavs, og som slet ingen ser. De, der stadigvæk tror, man kan kæmpe med ord, uden man derfor bliver grov. Derfor slår jeg et slag, for at de kan få lov. Der er dem, der elsker marchmusik og bold og støvletramp. Det er blandt andet dem, der træner, og de går til fodboldkamp. De, der spiller inde på banen, de får hård hud, mens at publikum får kranje, ben og lårbrud. Det, der før blev kaldt de frie kræfters frispil, er forbi. Nu skal der muskelkraft og krig til. Både i øst og vest har lederne for vane at slå andre folk ihjel på udebane. Jeg slår et slag for en jord uden krig, hvor vi ikke slår på tæven, men vi slås for forlig. Man kan godt slå til søren, uden søren slås ud, eller løse konflikter, uden at løsne et skud. Jeg slår et slag, for vi starter i dag, at vi sammen slår fast i et ordentligt slag. At hvis blot vi er nok til at bulre i flok, må der alle kunne høre, at vi ikke kun slås for det danske humør. Bap, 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 bap.
Tænk i 1849 startede vores revyer. H.C. Andersen, han sad og skrev på sine eventyr. Frederik Folkekær skrev under på vor grundlov. Jamen, det er da ikke både i bund og grund sjov. At de tre begreber er så pære og danske, at de passer til os, ligesom hånden i handske. Hvad var Danmark uden disse traditioner? En nation uden holdning, humor og visioner. Vi slår et slag for den danske revy, som der år efter år er der blomster på ny. For revyen kan samle hele folket på tværs, både unge og gamle, når den bare er på plads. Vi slår et slag for det danske humør, og revyen der giver vores liv lidt kulør. For revyen i dag.